Opdækning. Alle, ja. Nå, stik den. Så har du også brug for kære i dag. Nikolas, kom nu fint. Ikke op med manden. Ikke op med manden, ja. Yep. Kom nu, Tuppe. God, mand. Kan du have med? Nej, vi skal ikke spille med. Vi skal ikke spille med i dag, vel, Jo? Han prøvede at hælde, og han var helt fri mod til væv, men hvem kan være med? Godt tæt! Godt tæt, bare! Et to! Det er ikke rigtigt, det der. Der er inde! Det er jo ikke, du har mødt næsten. Sådan. Du har samme far og øjenbryd. Du har også lidt nødt til at vibrere hele tiden. Og rigtig kære øjenbryd. Der er nogen, der kan sådan over i huset. Så kan de få det. Det er jo ikke at vise, men det går ud til. Jamen, det kan han også. Han kan også tage sin tomme for en. Spiller ikke. Sådan. Vi skal tale højere. Det er jo før, jeg har en fisk end dig. Okay. Okay. Det er fire runde. Det er sin tvivl. Men jeg kan tage mine fingre væk. Yeah, sådan. Første gang. Kom og se, kom her. Kom, Nico. Tag din tur. Godt se. Det er altså vigtigt, det her. Det er kun 2-0. Det er altså vigtigt. Nej, det er ikke 2-0. Det er 4-0. Det er vigtigt, det der. Skal jeg ikke have et mål? Benjamin! Tag imod jer! Så der står der en fin røde taber. Vi er en 6-0 over. Stop, Magnus, stop! Så er det jo. Det er dem, der går videre. Skud! Nej, så er det så godt.